Noget af det vigtigste, jeg har lært i mit liv, det er, hvad ansvar egentlig betyder. For mig handler ansvar ikke om skyld, men om at stoppe op og justere, hvis jeg kan mærke, at det går ud over andre. Jeg delte for nylig en video, som omhandlede min fortid, men noget af det vigtigste, som den manglede, det var den kontekst, der kunne bære den. Efter noget tid, det jeg mærkede efter, hvordan den her video den kunne lande, så besluttede jeg mig for at tage den ned. Ikke fordi historien den var forkert, men fordi jeg har et ansvar for, hvordan at historien den kunne ramme andre og påvirke andre. Og når den blev taget så meget ud af kontekst, som den gjorde, så følte jeg ikke, at det var på den måde, den kunne blive delt, når den omhandler noget så seriøst emne, som det videoen gjorde. Det er ikke første gang, at jeg har taget et ansvar for at gøre noget, som jeg egentlig et eller andet sted føler er rigtigt, men som jeg bliver nødt til at gøre for at passe på andre. Det har jeg gjort rigtig mange gange igennem mit liv. Men det viser sig også noget, som er mega vigtigt. Og det er, at det at tage ansvar, det ikke handler om at være fejlfri, men det handler om at justere undervejs, eller i hvert fald være villig til det. Heldigvis så kom der også noget godt ud af det, for på baggrund af den video, jeg lagde ud, så var der også en, der kontaktede mig, som jeg havde mulighed for at hjælpe. Han havde nogle spørgsmål, som jeg kendte rigtig godt til, i kraft af min fortid. Og derfor er det også så vigtigt, at man tager ansvar for sin fortid, og også de valg, man har truffet. Fordi på et eller andet tidspunkt, så kan det være, at den fortid, man har gennemlevet, rent faktisk kan hjælpe et andet menneske. Vi har alle sammen et ansvar for de valg, vi tager i dag, og for de konsekvenser, som de valg, de må medføre.